Velkommen til Klarup Have 96 i Klarup. Hvad skulle komme med indenfor at se dette vanvittigt lækre udstillingshus fra Hybel? Velkommen indenfor i denne lyse entré, hvor I kan se, der er vinduespartier fra gulv til loft. Bemærk desuden de ovenpåliggende vinduer på grund af den øgede lofthøjde. Kom med ud i bryggerset. Her bag mig er der direkte udgang til garagen, så man kan gå tørskoet ind. Vi har valgt at hæve vaskemaskinen og tørretrumbleren. Der er god bordplads med vandhan. Fordi det er et funkishus uden noget loftrum, er vi nødsaget til at have ventilationen inde i teknikskabet. Her i husets hjerterum, køkkenalrummet, har man direkte indgang fra entréen. Fordi det er et funkishus, kan man differentiere lofthøjderne, som man ønsker det. Og herinde har vi valgt at lave 3 meter til loftet. Her i midten har vi et ovenlysvindue, som kan give lys ind om dagen. Om sommeren kan vi bruge det til at trække varme ud af huset. Over ved siden af mig har vi udgang direkte til en overdækket terrasse, som er vestvendt til de lune sommeraftener. Herinde i stuen har vi valgt at trække lofthøjden med ned igen for at bevare hyggen. Og det er de muligheder, I får på en funkis. Her kan I differentiere lofthøjden, som I ønsker. Vi har lysindfald fra 3 sider i rummet. Herover har vi en udgang mod en østvendt mordterrasse. Og herover har vi et panoramavindue ud mod den overdækkede terrasse. Her i husets forældreafdeling har vi valgt at bryde de hvide farver med en frisk farve. Inde bagved har vi et walk-in med skab og skuffer med låger på, således tøjet ikke bliver støvet. Voksenbadeværelset har vi lavet ekstra stort med en god brusenisje og en shampoohylde. Bademøblet er med ekstra opbevaring og samme stil, som I så ude i køkkenalrummet. Her i voksenafdelingen har vi valgt at lave et ekstra værelse. Vi har indrettet det som et kontor, men I kan også bruge det som et babyværelse, hvis I ønsker at have de små tæt på. Fra køkkenalrummet kommer I ind i denne moderne børneafdeling, som har 2 børneværelser, et badeværelse, og her i fordelingsgangen har vi valgt at lave skab for at udnytte pladsen bedst muligt, og et ovenlysvindue, fordi der ikke er noget vindue i gangen. Her har vi 2 lækre børneværelser på næsten 12,5 kvadratmeter hver. Vi har valgt at lave indbygningsskab på begge værelser, således vi ikke skal gå på kompromis med indretningen. Der er udgang til haven fra begge værelser med denne terrassedør. Vi har placeret børnebadeværelset imellem de 2 værelser. Herude i bruseren har vi en shampoo-niche og en lækker rain shower. Tak fordi I så med. Vi holder åben herude hver søndag fra 14 til 16. Jeg håber, vi ses herude.